Danmark er det sådan i Folketinget, der støtter stort set alle partier bare Israel. Mm. 110%. SF hvis kun. Hvorfor gør de det? Ja, det kan man, hvorfor tror du, de gør det? Det synes jeg grunden også er, det er lidt mærkeligt, at man er så unuanceret i den tilgang. For jeg mener ikke, det svarer til befolkningens tilgang. Og man kan jo se, der findes jo historie, altså for eksempel i Spanien er tilgangen helt anderledes, i Frankrig er tilgangen helt anderledes, også blandt de politiske magthavere. Så det er lidt underligt. Det bliver som om, at hvis man ikke støtter Israel 110%, så er man ikke en del af det gode selskab. Og det synes jeg er personligt. Nu er der jo forskelle. For eksempel så har regeringen jo afvist at støtte og droppe støtten til den der FN-organisation, der hjælper de palæstinensiske flygtninge, på trods af, at højrefløjen siger, at når Israel kræver, at vi skal stoppe, så skal vi stoppe. Og det er måske at drive politikken i Danmark ud over den kant, hvor selv Socialdemokraterne kan være bedre. At hver gang Israel siger noget, så skal vi bare følge det. Men det er jo virkelig det, højrefløjen siger i den sag. Så der er selvfølgelig nogle nuancer der. Men jeg synes, hvis man... Det betyder jo også, at mennesker, som er meget engageret i solidaritet med Palæstina, har en oplevelse af, at de ikke bliver taget alvorligt overhovedet af det politiske system. Og det kan jo også få rigtig alvorlige negative konsekvenser, tænker jeg, hvis en stor gruppe unge mennesker, som er meget involveret i det, og hvor en del af dem jo er anden etnisk oprindelse, ikke palæstinensisk, men alle mulige andre, har en oplevelse af, at når vi bliver udsat for et overgreb, når vores folk bliver udsat for et overgreb, så gælder de der rettigheder ikke overhovedet. Så er der bare dobbelt standarder. Hvis det sådan bliver, så har vi jo skabt en grundlæggende polarisering i det danske samfund, som også risikerer at ende i nogle, hvad skal man sige, etniske raceorienterede modsætninger. Ja, fordi det er vel faktisk det, jeg vil slutte af med at sige til det her, det er, at jeg synes, at hvis man kigger lidt op fra, så taber både jøderne og palæstinenserne på det her. Fordi hadet til jøder bliver større i takt med den her krig her. Og hadet til palæstinenser bliver også større. Ja. Så kan det godt være, at der er nogen, der også sympatiserer meget med det ene og den anden. Men generelt set, så kommer der mere had i verden til begge befolkningsgrupper. Ja. Vi havde lige de her sager i USA, som var ret interessante, hvor at palæstinensiske supporter, altså sympatisører, på nogle af de største Ivy League universiteter, blandt andet Harvard University, Penn State University osv., at præsidenter, der ligesom er på de her campuser, de går ud og siger, jamen det er faktisk ikke harassment at stå og sige, at man vil, jamen altså, fordrive jøderne, eller man vil krige det med dem. Og det jo viser jo, at der også er den modsatte support. Altså der er jo et større had mod begge, og det viser bare et eller andet sted, at historien nu måske er på vej til at kunne gentage sig selv, at lige pludselig så får jøderne eller palæstinenserne gjort sig selv så upopulær, at en stor del af verden eller nogle af de store magterne rotter sig sammen mod dem, og det ser bare farligt ud, når vi, altså så lang tid er 2. verdenskrig heller ikke siden. Nej, og det er helt enig. Jeg vil også sige, at det er også derfor, det er så vigtigt, at der er nogen, der insisterer på, at vi faktisk fordømmer enhver form for antisemitisme. Mm-hmm. Vi fordømmer enhver form for racisme, og enhver form for forskelsbehandling på grund af religion, køn eller etnicitet. At det gør vi, og vi mener, det er faktisk alvorligt, at vi gør det. Og derfor bliver vi også nødt til at sige, hvis der på venstrefløjen eller i palæstinensk miljø kommer antisemitiske ytringer, så må vi selvfølgelig tage afstand fra dem, lige så klart og utvetydigt, som vi tager afstand fra det modsatte. Mm-hmm. Og det er jo der, hvor jeg synes, at Enhedslisten sådan spiller en lidt, for os måske lidt uvant opgave og rolle, nemlig at være dem, som ligesom ligger der, hvor midten burde det ville ligge, efter min opfattelse, men desværre ikke ligger. Mm.